Jeg hedder Trine Wackerhausen, og jeg er designer for Wackerhaus. Jeg hedder Christine Schertier, og jeg står for salget hos Wackerhaus. Den røde tråd i Wackerhaus er grafiske snit og funktionalitet. Jeg synes, det er en fantastisk bil. Rigtig dejlig. Det synes jeg også. Helt strålende. Meget, man vil sige, strømlignet og sådan meget sådan kompakt indeni. Meget moderne. Sådan, nu har jeg ikke selv kørekort, men jeg synes, det var utrolig dejligt at sidde som passager. Jeg følte mig virkelig, virkelig godt tilpas. Det var sådan sporty. Der var det var også min kørsel, der er meget beroligende. Jeg synes, der var sådan tænkt over detaljerne, for eksempel på ventilationen, så havde den ligesom de her samme linjer, som går igen på lygterne og sådan. Der var nogle rigtig, rigtig smukke detaljer på nogle ubetydelige komponenter i en normal bil. Og jeg synes, der er en komfort, som er rigtig god, og jeg føler mig sådan lidt racer. Rattet var ret sejt. Ja, og det er meget, meget behageligt at køre med det ret. Der var læder, og så var der noget metal også. Kombinationen var rigtig, rigtig, rigtig god. Min opfattelse af Twinge har nok været en helt anden. Det er gået meget fra sort til hvidt, vil jeg nok sige. Min opfattelse var nok Berlingo-stilen. Altså, jeg følte mig draget af den, selvom den er sådan meget maskulin i det. Det var ikke sådan en testosteronbombe. Altså, der var noget let over den, samtidig med, at den har en tyngde. Det kunne jeg rigtig, rigtig godt lide, sådan det der spændingsfelt. Der er mange små detaljer at tage fat i. Citroën, créative technologie.